Hvorfor er jeg her på klinikken i dag? Det skyldes, at jeg igennem længere tid har haft problemer med mine fortænder, som er helt tyndslidte. Og jeg ved, at de her på Faaborg-klinikken har specialister, som kan udbedre den form for problemer. Jeg har haft de her problemer i rigtig mange år, og jeg tror desværre, jeg har arvet dem fra min mor, som også altid har haft rigtig mange problemer med sine tænder. Jeg har tidligere modtaget en behandling i udlandet, og den belægning, som jeg fik lagt på mine tænder der, den er nu desværre begyndt at krakelere. Jeg har talt hele forløbet igennem med min tandlæge, Vibeke Beckett, og derfor er jeg helt afslappet i forhold til dagens behandling. Det jeg forventer, det er, at jeg får en roligere nattesøvn, og at jeg får en hverdag, hvor jeg ikke længere behøver at skjule mit smil. Jeg er ikke længere anspændt om morgenen, når jeg vågner, fordi at mine kæber nu har fået ro i løbet af natten. Behandlingen er gået rigtig godt, præcis som Vibeke forud havde forklaret det. Så mit helhedsindtryk af behandlingen er meget positivt. Jeg synes, personalet her på Faaborg-klinikken er meget imødekommende. Og selv lokalerne er utrolig lækre og bestemt ikke tandlægeagtige. Jeg er rigtig glad for resultatet, og nu har jeg fået en permanent løsning, som vil holde resten af min dag. Så nu kan jeg igen smile og grine, uden at skulle forsøge at skjule mine tænder. Og selv min kone kysser mig mere nu, så jeg har bare vundet på alle fronter.